Eller det bestemmer ikke. Okay, hvilken farve skal vi tage? Grøn. Hvad er det, vi kan risikere? Ja, vi tager grøn. Okay, grøn er den helt grønne eller den samme? Thorn clippings og lime. Okay, så lime og grass. Okay, her. Okay, den er faktisk god nok dog. Okay, det kan vi se. Okay, er I klar? Oh, sorry. Ja. Skal du også se? Okay, ready, set, go. Ej, Og jeg har lime. Det har jeg også. Og jeg har græs. Græs smager godt. Nej, jeg tror jeg har græs. Jeg smager lime lige med det Græs samme. smager ikke dårligt. Græs smager rigtig godt. Ej, jeg tror jeg har græs. Men det er ikke så galt. Det smager virkelig dårligt nu. Okay, skal vi tage orange? Ja. Ej, ad. Okay, it's vomit or peach. Ew. Så ej, brik eller færd. Jeg vil hvad? Brik eller færd. Okay, ready, set, go. Oh my god! Den var dårlig. Fuck, man. Det er klart. Ej, det er brik. Kan vi have en ny? Det er brik. Har jeg ham i... Men det her er sjovt. Det er klart. Jeg er heller ikke særlig klar, men jeg tror også, det er sjovt. Jamen, jeg tror, det er sokker. Ja, det tror jeg også. Min var sokker, men jeg synes ikke, det var. Ellers er det Det er heller ikke. Jeg har bare spist den her. Det ved jeg heller ikke. Ja, det er det Det er sjovt, man kan ikke smage. Nej, okay, ny farve. Skal vi tage blå? Nej, den er god. Den er Okay. Ja, det Brown, det can dog food or chocolate pudding. nej. Det smager faktisk af Har vi alle? Har du chokolade? Fuck, Ej. det smager virkelig som det lugter. Ej, der er ikke okay. Det er værd. Ej, du skal bare komme. Okay. Skal vi tage hvid? Ja. Okay, så det er enten baby wipes or coconut. Okay, det er Skal vi dykke godt? Det er både Coconut. Jeg er også det både. Jeg er coconut. Oh yeah. Det smager sæbe. Ej, jeg er i tvivl. Okay. Skal vi tage mørkegrøn? Ja, det er bussemand. Ja. Okay, så booger og juicy pear. Ew, oh my god. Nej, hvordan smager det? Det er værd med frøden æg, og den er fucking Eller klar. pear. Jeg håber pære, man. Okay. 1, 2, 3. Ej, jeg kan ikke finde den anden. Ej, shit, man. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg er. Oh my Jeg smager bussemandens horn. fuck. Ej, fuck, jeg får, hvad hedder det? Det kan jeg ikke sige, der var jeg. Oh, shit. Det er bare dårligt. Ja, men jeg ved det Det er ikke. jo fordi, det er sjovt. Okay. Okay, yellow is rotten egg or butter popcorn. Den her er det værste. Okay. 1, 2, 3. Ej, det går jeg i hvert fald ikke. Fuck, gør vi. Den er sur. Der er sgu da sgu den blå, man. Min er bare større. Au, fuck, jeg kan ikke. Okay. Det sidder bare i tænderne. Fuck, jeg fryser. Ja. Au. Nu skal vi tage blå. Okay, den kan kun lide. Okay, toothpaste or berry blue. Okay, den er... Nej, jeg har ikke fået en. Min er tandpasta. Den er god. Det er en god tandpasta. Ja, tandpasta. Også mig. Tandpasta. Det er ligesom mint. Jeg har fået en blåbær. Det smager ikke. Det er en god ting. Blåbær godt. Ja. Okay, Ja, det bliver blå. skal vi tage orange igen? That's vomit eller peach. Okay. 1, Hvad er det, det kan være? Eller hvad? Nej, jeg kan ikke. Okay, 1, 2, 3 nu. Ej, det er så
Okay, canned dog food or chocolate pudding? Ew. Ew. Du er heldig. Så du er heldig den her gang. Nej. Nå ja, så får vi lov til sådan tabe og vinde på hvert farve næsten. Okay, jeg fik. Er vi klar? Ready, set, go. Alt er dog food. Det kan jeg ikke. Okay, det er fucking slemt. Ej, det er faktisk okay, skal vi tage hvid? Baby wipes og coconut. Jeg vil have kokos. Ja, jeg vil også. Jeg tror... Set, go. Kokos eller baby wipes. Girl, you got me baby wipes. Baby wipes. Ej, det kan jeg ikke lide. Ej, jeg fik baby wipes. Det smager bare Okay. Det smager bare sødt. Ja, oh my god. Okay, pink er stinky socks og tutti frutti. Ja, jeg har hovedpine. Jeg ved ikke, om det er bare det her. Hej, du vil. Har du fået den før? Ja. Okay. Hvad var det? Tutti frutti eller stinky socks. Ready, set, go. Frutti frutti. Nå, min er også tutti frutti. Det har vi lugtet altså. It's booger or juicy pear. Ready, set, go. I know when they're all like Ej, fuck. Det smager faktisk lidt af græs. Hvad? Det er faktisk lidt mærkeligt. Det smager af græs. Ej, ja, det er faktisk forfærdeligt. Nej. Vomit or peach? Ej. Okay. Ready, set, go. Ej, det er virkelig slemt. Ej, det smager helt godt. Rotten egg or buttered popcorn? Du skal ikke mere. Jo. Åh nej, det her, det er så godt. Ej, hvad er det, Josh vil være? Popcorn. Men popcorn er godt. Ja, men det her, det er... Jeg ved ikke. Det er mega smag. Kan man bare lige pludselig mere? Fuck, den har taget 11 minutter. Vi kommer aldrig til at se. Checking this girl next door when her parents went out. She phone say, hey boy, come on right around. So I knock at the door, you were standing with a bottle of red wine, ready to pour, dressed in long black satin, and legs to the floor. So we went in, we sat down, started singing, told me about jacuzzi, sounded interesting. So we jumped right in.
saying, why were you creeping round? Why were you creeping round?